Nisse. Nummer 7 er det Kasper Flyvholm, og nummer 8 er det Lukas Boss Henriksen. Nummer 16 er det Oliver Boss Henriksen, et brødrepar, formoder jeg. Så har vi med nummer 1, Mustafa Hamanchi. Så har vi med nummer 2, Christian Møller Sørensen. Med nummer 9, Nassor Salim. Med nummer 10, Marco. I'm here with coach Ruben once again. And Ruben, last match you won by, what was it, 7 goals? Yes. Yes, quite amazing. What does that bring into this match? Well, I think the last game against Vigor was a really interesting game for us. We came back to the confidence that we were losing on the last games. But I think now, right now, after this Christmas break, the energy that we took for play again on our level is becoming now. Yes, and you have Jeppe Lett back. What does that mean for the team? Well, Jeppe always is an interesting player to have in the squad. He always gave us a lot of power in the attack. I think he born with goal on his foot, so he's a really interesting player to have with us. Yes, and then let's look a little bit of on your opponent today. You're playing against Albertslund. What do you know about this team? Well, I know that last season, like us, they were making a really good playoffs, but at the end they faced Gentofte and everything was more difficult for them. But I think that, like us, the league was not fair with them. I think they have a better level like us, and I think this league we are going to be two of the best contestants for promoting to the playoffs. Yeah, and then maybe the final question should be, what do you expect of this match? I expect a typical league match in Denmark, really good intensity from both teams, all ups and goings, but I think it's going to be a really beautiful game to watch. Good luck. Thank you. Ja, jeg står her med Christian Horstov fra Albertslund Futsal, og det er jo en ære at have nogen så langt væk. Jo tak. Fra her på hallen. Ja. Fortæl os lidt omkring, hvad det er for et hold, vi skal se i dag. Jamen, det er et futsalhold. Vi prøver meget at spille futsal, og så prøver vi at bruge nogle forskellige taktikker for at forvirre Aalborg, så de gør det ikke på samme måde. Vi skifter hele tiden, sådan at de ikke kan læse os. Og så er det selvfølgelig meningen, at vi skal have mere tempo i vores spil, end de har. Det er i hvert fald det, der er planen. Mm-hmm. Hvad forventer du ellers af kampen? Jamen, jeg forventer, at der bliver gang i den. Jeg har set nogle af Aalborgs kampe, de går højt op og presser, så hvis de gør det, så kører vi jo kontra på dem, og så bliver der i hvert fald fart på, og så håber jeg på noget god futsal og mange mål. Det er det vigtigste. Og i forhold til sådan kvalifikationsspillet her generelt set, forventer du så, at det er jer, der skal videre, eller hvem regner du med, der går videre derfra? Altså, vi var jo igennem sidste år, hvor vi havde gode erfaringer med det, og det satser vi på at gøre igen i år. Kvæg, at vi også mener, at vi hører til i den øvre halvdel. Aalborg var med i løbspillet sidste år i nede i kvalspillet, så det er nok også Aalborg, som måske man kan sige er favoritter til at gå videre. Så det er en ret vigtig kamp i dag, allerede nøglekamp for første kamp. Og hvis du skulle fremhæve en nøglespiller fra jeres hold, hvem skal det så være? Jamen, så er det nok vores anfører nummer 5, Tim. Det er meget vigtigt for holdet, at han er der fra start af, og han driver de andre sådan, så har han en god kamp, så har holdet en god kamp. Men vi har mange forskellige facetter at spille på. Okay. Og så kampen er så i gang. Det er noget, der ligner stærkeste start her fra Aalborg. Til slutspillet. Eller til det her playoff. Det er driblinger nummer 7 her. Den kan komme forbi. God ting her. Og der er så skåret. Og det er Tim Wiese. Anføreren. Og det er Frederik Andersen, der jeg tror, der bliver ramt i hovedet. Og vælger ligesom at stoppe med at forsvare på grund af det her. Ja, han løber lige igennem forsvaret der. Og så er der lige pludselig meget åbent. De har lukket bolden. God bold der til Jakob Jørgensen. Kan han trænge ind og skyde her måske? Kan han da! Han tager den ved siden! Ja, det var et godt mål. Rigtigt. Godt fuldt op der. Det er nummer 11, Jakob Jørgensen, der tager indersiden af stolpen i første omgang. Og så har han også stemplet ind i kampen i dag. Det er vigtigt at se for Aalborg-spillerne. Også vigtigt for Aalborg, at de får svaret tilbage lige med det samme. Det er et øjeblik her. Simpel og Sørensen med et langt løb, og det er så godt spillet af dem. Det er rigtig godt spillet, det her. Prøv lige at se den assist her. Det er altså sådan et 40 meter løb på sådan en 40 meter lang bane der, men det er jo helt vildt. Det er god futsal her, Albertslund. Det er det. Målscoren er selvfølgelig Markus Hesselholdt, men flot assist af
Christian Møller Sørensen. Og det er sådan et mål, der giver selvtillid hele vejen rundt. Og altså 2-1. Oj, hvor et godt mål! Og det er altså et flot mål her. Albertslund, Michael Vandahl Christensen. Så 3-1. Og så står der 3-1. Det pressede Aalborg hold. Konsekvens i anden halvleg af Aalborg. Men, vi siger tak her for første halvleg. Vi er tilbage efter en kort pause. Den afgørende aflevering, så de andre ikke kunne afgøre det. Ja, men altså, så er vi i gang igen. Anden halvleg. Det er fedt at se Kors Ubyr her. Så er det altså mål. Det er der. Flot afviklet her, Albo Slund, hvor vi siger, at de snyder dem jo fuldstændig. Så meget fokus på et sparket kommer, at spændingen det, så kom der, så er det altså bare så er det fedt mål. Og det er bare Lukas Boss Henriksen her. På kvist her. Prøver at bruge sin krop. Han kommer ind. Jørgen Bjørnsen. Kommer på tværs. Nej! Sule fra haven. Mega chance. Han har ryk på. Og han kommer igennem alligevel, og det er Frederik Andersen. Skål! Og så er kampen åben igen. 2-4. Det var det, vi havde brug for. Nej. Det er, jeg vil de er jo det bedste hold på banen lige nu. Det er de. Ja, det er de. Så hvis de kan fortsætte det, så er det jo... Det var et vigtigt mål. Så er der håb om, at de godt kan få et point, eller måske mere. Reelt spilletid. Lad os så se, om Aalborg ikke kan... Får Kvist med plads her. Det er... Så går det galt for Aalborg. Og så lukker de. De lukker nærmest kampen her. Ja, jeg vil sige, de lukker kampen her. Jeg tror, det er fair at sige. Selvfølgelig mirakler kan ske, men 3-målsføringen er 5 minutter igen. Det må være så fristillende at aflive kampen på den måde her, som Albert Sund spiller. Der mangler lidt af det der. Der var noget af det. Ja, ja, ja. Godt scoring her, Aalborg. Christian Lundby. Så er det altså 2 mål igen. Ja, det var et flot mål, vi så her. Der hørte de mig åbenbart, ikke? Men så er der time-out. Farlig situation her for Aalborg. Oha. Sæt til Albert Slund. Man kunne se hele situationen før målet var jo... Det ligner ligesom om Aalborg ved at rode sig ud i noget rod der, ikke? Altså ligesom om, blev presset længere og længere tilbage og kunne ikke få bolden væk. Ja, det var meget panisk. Og så lige pludselig mister de lidt højt pres, og så der står der 6-3. Kampen er så over her. Albertslund vinder altså den her nøglekamp over Aalborg. Man regner med, det er de to hold, der skal kæmpe om den her plads i playoff-kampene. Det er altid fedt at se sådan, når man ser Kasper Fyrum dernede.